Det her, det er så mig. Og det der, det er en af de der gule dimser, der ja, den sidder sådan lidt fast. Jeg ved ikke, hvordan den kom her, men ja. Nej. Så prøv lige at Ja. Jeg er stor, jeg ved det godt. Hvad sker der? Du har 5 til. Nej, det er så. Jo, tak. Hej. Nogen, der vil have et kram. Du skal have... Nej, hvad? Han er også sådan en. Hvad sker der, mand? Hvad? Nej, alle er sådan en. Nej, han er ikke blevet tyk endnu. Hov, jeg skal have den der motorcykel for den der motorcykel. Den er også fed, den der bil, men jeg skal have den der motorcykel. Der er en der tager. Nej! Jeg dør. Flat. Må jeg stoppe nu?